Så er vi kommet til Iseberg og Hestre, som byen hedder. Så det er rigtig godt, vi er kommet afsted med bussen herop. Så se bare lang den her lange blok. Hej med jer alle sammen derhjemme. Så sidder jeg lidt her, og i morgen så skal vi til Iseberg. Så jeg vil runde den her blog af, og så håber jeg, at jeg nød bloggen indtil nu. Giv like og subscribe til min kanal, og så ses vi bare i næste video. Hej hej.